Sølver med ny dansk-tale. Yeah. Hold nu kæft! Det er bare et mareridt! Hvad? Hvad sker der her? Hvad er der set? Akka Kabuto har svinget med sin pikkemand. Det kan ikke være sandt. Hvorfor? Fudi? Det ligner, du har fået patter af hundevalpe. Det er sgu da hundevalpe. Hvad sker der? Du minder mig om Pia Kjærsgaard. Mega meget. Jeg knipper dig i røven. Kom med, så skal vi vise jer, hvordan man toppen når. Når blot man har et målforhold, lyst til kamp man får. Og alle som vil møde os, vi takler som en leg. For vi vil nemlig give dem fodboldkamp. Jeg er liderlig. Jeg er lige der, baby. Herlig. Hvad laver du? Jeg snakker til dig. Far, mor. Sølver er blevet forvandlet. Sølver er blevet forvandlet. Sølver er blevet forvandlet. Han ligner Pia Kjærsgaard. Se hvor sød han er. Ricky, jeg er blevet voldtaget for sidste gang. Kabuto. Mit røv er blevet knippet fuldstændig. Jeg kan ikke gå. Ricky. Ricky, jeg bliver nødt til at skære min røv af. For at knippe Akka Kabuto. Ricky! Fisse! Ricky! Jeg ramte ved siden af! Jeg kom til at omskære mig selv! Jeg har en jødepæk nu! Ricky! Ricky, du bliver nødt til at høre på mig! Det er en ordre! Sut min pæk! Dette var afsnittet af Sølver 2. Hvad vil der måske ske i næste afsnit? Vil bedstefar få taget sin hævn og voldtaget Akka Kabuto? Og hvad vil der måske med Sølver? Vil han nogensinde blive normal igen? Alt det vil du se i næste afsnit!